zombie. Nej. Fuck, du er en tart. Du er en tart. Du er en tart. Fuck, du er genial. What a bua, what a bua, what a bua, what a bua, what a bua. Amalie, hun er gale, ole. Og Marina, hun er pæn. Fuck, du spasser. Jeg skal hjælpe dig. Det ligner du dårlig pæn. Her ser vi så Marina på en gange. What a pua, what a pua, what a pua. Can you hear Marina sing? No, no. Så kom vi i gang. Så kom vi i gang med at synge. Synge. Jawohl, jawohl. Trinken Alkohol. Wir haben keine Wasser, so wir trinken Alkohol. Jawohl, jawohl, jawohl. Alkohol. Hopper du snart? Hopper du snart? Nej, sgu da ikke. Så kom lige i gang. Jeg hopper lige med. Okay. Okay. Du faldt ikke. Smil. Åh, godt.